Men nu er jeg klar til at gå en helt ny vej. Mod solnedgang, min baby og jeg. Der bliver sagt mange ting i tværket, ikke? Som man må tage at føle på, som man vil. Der er ikke nogen sådan fast... Der er ikke, det er ikke de tracks, hvor der er sådan... Det her handler om en røv, der går op og ned, eller det her det handler om en pige, der er gået fra dig, eller det her det handler om, du ved, en klub, der er i lige, altså der er sådan en bødder. Det beror meget mere på en stemning og på en vibe og sådan noget, det der nummer, ikke også? Man bliver ikke efterladt med sådan, åh kæft, det er sindssygt! Altså det er mere bare sådan det færdige, som bare sådan, okay. Du ved, chum chum, det smager sgu meget godt, det der, det har jeg lyst til at høre igen, du ved, stille og roligt, og... Det er bare sådan, og dermed er det lidt en anderledes stil for os. Det gælder ikke om at råbe allerhøjst mere for os, vel? Det har vi gjort, og så. Men baby, ja.